Ja, vi skal fortælle om værdi- og fordelingspolitik. Ja, hvad er fordelingspolitik? Politik, der omhandler, hvordan midlerne i samfundet skal fordeles, blandt andet hvor høj eller lav skatten skal være, hvor meget offentlig service der skal ydes, osv. Ja, værdipolitik omhandler som mere traditionelle og kulturelle ting, blandt andet miljø, ligestilling, abort og indvandring. Og her kan I se, hvordan de politiske partier er fordelt i Danmark inden for værdipolitisk politik og fordelingspolitisk politik. Ja. Man kan se, at de røde er meget mere venstreorienterede, i modsætning til de blå, som er meget mere højreorienterede. Nu vil jeg fortælle om Enhedslisten, som er de står inden for afskaffelse af den private ejendomsret til produktionsmidlerne og et klasseløst samfund. De er baseret på solidaritet, som betyder sammenhold, og går meget ind for økologi og miljø. Det Socialistiske Folkeparti og fordelingspolitik indhold. Deres fordelingspolitik står for, at staten skal have en stor indflydelse. Der skal være høj skat, lighed, frihed og solidaritet er 3 af deres mærkesager. Inden for deres værdipolitik er de tilhængere af EU. De synes, at indvandrere skal integreres, og kriminelle skal have en chance for at integrere sig i samfundet. Socialdemokraternes fordelingspolitik står for lige udvekslingsmuligheder og lige rettigheder for den enkelte borger. Lige indkomstfordeling inden for rammerne af den private ejendomsret. De står også for en reguleret form for kapitalistøkonomi. Deres værdipolitik er, at Danmark skal være grønnere i form for, at der skal være fokus på miljø, sundhed og økologi. EU skal have mere indflydelse, og vi skal starte forfra med integrationen. De radikale venstre står for et grønnere skattesystem med høj skat på ting som cigaretter, alkohol og en CO2-skat. Skatten skal ned på arbejde. Deres værdipolitik står for, at Danmark vil gerne være et indvandrersamfund. De skal sænke afgiften på grønnere alternativer. Danmark skal være fuldt medlem af EU. Det Danske Folkeparti. De vil gerne bevare kongehuset, velfærdsstaten, og de vil give god service til alle borgere i Danmark. Deres værdipolitik står for tæt samarbejde med lande i Europa. Dog er de modstandere af EU. Flygtningen må ikke have permanent, men tværtimod midlertidigt opholdstilladelse. Det konservative Folkepartis fordelingspolitik er, at de er bløde liberalister. De står inden for afskaffelsen af topskatten. De er tilhængere af lav skat, og deres værdipolitik er, at de står inden for bevarelsen af kongehuset, står inden for stærkt militær og står inden for hårdere straffer for kriminelle. Venstres fordelingspolitik er, at de vil mindske arbejdsløsheden ved at interesse for arbejdet skal øges. De bløde liberalister, deres værdipolitik går ud på, at de er tilhængere af EU, og der skal være respekt for de naturgivne ressourcer, og de skal sikre en fair og fornuftig udlandspolitik. Liberal Alliances fordelingspolitik går ud på, at de er hårde liberalister, og staten skal være en lille del, og de går ind for lav skat og afskaffelse af topskatten. Deres værdipolitik går ud på, at de gerne vil være tilhængere af EU, men er imod euroen i Danmark.